Hver uge får 10 børn i Danmark type 1 diabetes, også kendt som sukkersyge. Jeg er nogle gange bange, når jeg skal sove. Bange for, at jeg bliver bevidstløs og ikke vågner igen. Men min mor og far passer på mig og måler mit blodsukker. Også om natten. Type 1 diabetes rammer tilfældigt og kan ikke forebygges eller helbredes. Søndag den 11. juni holder Diabetesforeningen landsindsamling. Meld dig som indsamler på diabetes.dk eller støt allerede nu på MobilePay nummer 1122.